Jeg regner med at få lov at tale. Og tale det, vil jeg. Kan I nu se, hvor uværdig en ting I gør mig til? I vil gerne spille på mig. I vil fingrere ved min sjæl. Jeg er ikke noget barn. Langt bedre, men jeg har lyttet til mig. Og tør I ikke? Så er døren lige der. I vil lade som I kender de greb, der blotter hjertet i min hemmelighed. Min tunge skal give luft for mit hjertes fred, ellers så brister hjertet af at tige. I vil lokke tonerne ud af mig, og øverst til nederst på min skala. Så foretrækker jeg at tale fuldstændig frit. Og sige lige, hvad det er, jeg mener. Forbarm mig, Jesus. Det var kun en drøm. Den piner. Og der er meget musik og stemmepragt i det lille instrument her. Og dog kan I ikke få det til at tale. Nej! Guds død! Tror jeg er nemmere at spille på end en fløjte? Nu brænder lysene med et blålig skær. Midnatstimen er her. Angstens sved skænkede kolde perler på min hud. I kan kalde mig hvilket instrument I vil. I kan gøre mig forstemt. Men I kan ikke spille på mig. Lægge din lippe den foragt. De er skabt til kys. Og ikke hån. Bær frygt. Mig selv. Her er kun mig. Må man spørge mig noget? Din værre måde er jo smuk, kaptajn. Hvis dit hjertes hævntørst ikke tilgiver... Richard er Richards ven! Jeg er min! Det låner dig med et skarpe svær, så du kan gemme dig i dette bryst. Der er en mor der. Jo, jeg er her. Og skønt naturen ofte bygger mure af skønhed og min hæslig indre gift, så tror jeg gerne om dig. Hvis blot du vil, og slippe sjælen fri, som er for Gud dig. Så flot. Dit sind kan indfri, hvad dit ydre lægger op til. Mit bryst er åbent. Og det venter på dit dødelige stød. For hvem? Mig selv? Med alt god grund, så flygt. Jeg bærer dig. Jeg bærer dig. Ydmygt. Og på knæ. Om døden. Og du får en god betaling. Så flygt for frygt. Flygt for hævn. Tøv ikke. Skjul, hvad jeg er. Hjælp mig med en forklædning, der passer til den hensigt, jeg har fattet. Min hævn mod mig selv. For jeg fældede kong Henry. Lidt tiden om, hvad mere der skal ske, men sig mig, hvad du ved om, jeg må bede.